Jeg har fået fornøjelsen af at byde jer velkommen. Jeg hedder Mette, og jeg er her hos Siteimprove, og jeg har landeansvaret for Danmark og Island. Jeg vil rigtig gerne byde velkommen på vegne af DAT og Siteimprove. Vi har lavet det her fælles morgenmadsarrangement, som kører de næste par timer. Og det er jo positivt at se, hvor mange der er mødt op til det her arrangement. Og det får os også til at tro, at det fokus, vi har valgt at tage i dag, og den overskrift, der hedder, at landing pages, der kan performe, at det er noget, der er højaktuelt og super relevant for rigtig mange. Det er i hvert fald det, vi tror, der er bekræftelsen på, at der er så mange, der er mødt frem i dag. Nogle ved det måske, andre ved det måske ikke, så derfor vil jeg bare lige nævne, hvorfor vi har lavet det her i fællesskab med DAP. Det har vi, fordi at tilbage i 2018 indgik vi et partnerskab, DAP og Siteimprove. Og det gjorde vi, fordi at vi synes, at vi komplementerer hinanden rigtig, rigtig fint. ADAPT har super meget erfaring. De er eksperter, de har viden, de ved, hvordan digitale løsninger virker. Og Siteimprove, dem der ikke ved det, er et softwarevirksomhed, som udvikler en platform. Og i mange tilfælde, så kan det være et rigtig godt element til den løsning, som man har hos ADAPT. Derfor har vi indgået samarbejdet, for vi tror på, at det har et rigtig godt formål. Og derfor står vi her i dag. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere, andet jeg vil lige hurtigt løbe dagens program igen. Registrering morgenmad og velkommen, det er det, vi er i gang med. Og om kort tid, så vil jeg give ordet til Claus fra ADAPT, som kommer ind på kunderejsen og konvertering. Når Claus han er færdig med at tage os igennem den rejse, så vil vi give ordet til Christoffer fra ADAPT, som vil komme ind på, hvordan man får den perfekte landing pages, og det tænker jeg, det er i hvert fald super relevant for os alle sammen. Så tager vi en lille pause, og i pausen vil der være mulighed for at tanke op med kaffe og vand, og tror faktisk også, vi har sodavand, selvom det er lidt tidligt. Og hvis, når vi så har haft en pause, så starter vi med det sidste indlæg, og det er min kollega Søren her fra Siteimprove, som vil tage os lidt igennem vores platform, og vi kan blive klogere på brugernes adfærd, og hvordan man kan skabe en bedre oplevelse. Og helt klassisk, som alle andre arrangementer, så har vi spørgsmål, og så afrunder vi til sidst. Og jeg tænker, at de tre, der har holdt et indlæg, kommer herop, og jeg er her også, og så kan der være andre fra ADAPT og Siteimprove, der også joiner os herop foran. Og så skyder I bare løs med de spørgsmål, I måtte have, og så svarer vi selvfølgelig på dem, så godt vi kan. Den opmærksomme tilskuer har set, at på stolperne ude i hver sin side, så hænger der sådan en lille QR-kode. Og det er ikke fra fredagsbarn i fredagen før påske. Det er til i dag, og det er den måde, vi gerne vil have jer til at evaluere dagens arrangement på. Så hvis I lige scanner den her QR-kode og går ind og evaluerer, så vil vi blive super, super glade, fordi det giver os mulighed for at tage jeres feedback og jeres evaluering, så vi kan blive bedre, hvis der er noget, der skal gøres bedre til et næste arrangement. Og det ved vi jo alle sammen, at hvis man skal have folk til at evaluere, for det skal man jo hele tiden, uanset hvor man kommer, så er det altid godt med en gulerod og en motivation eller en lille belønning, så derfor har ADAPT også stillet tre gavekort på højkant. Så dem, der lige trænger til en ekstra ting til konen, kæresten, børnen eller morsdag, hvis den lige skal klares, så gå efter QR-koden og lav evaluering, og så trækker vi lod, når vi har fået alle svarene ind, og det bliver nok i starten af næste uge, vi trækker lod om de tre gavekort. Jeg vil også bare lige sige, sådan helt praktisk, at senest på mandag sender vi et link fra dagens arrangement, fordi vi optager det. Der er en fin kameramand, der står der midt i det hele. Og alle de slides, der vil blive vist i dag, så sender vi det hele i en samlet pakke til jer, så behøver I ikke sidde og tage noter eller tænke over det. Det kommer vi til at sende til jer helt automatisk. Jeg tror, det var det, jeg vil sige for nu, og så tror jeg, jeg vil give ordet til Claus for ADAPT, og så står jeg lige og kigger, hvor han er. Han er der. Så er vi klar. Tak fordi I måtte komme. Jeg hedder Claus, jeg kommer fra ADAPT. Jeg vil starte lidt op i helikopteren i dag, inden vi dykker helt ned i, hvordan vi skal arbejde med de enkelte landing pages. Det jeg har tænkt mig at snakke om i dag, det er primært mobile devices, og hvordan de faktisk gør arbejdet med landing page optimering, arbejdet med digital marketingindkøb, arbejdet med analyse, hvordan det faktisk udfordrer os, hvordan de gør det endnu sværere. Jeg startede selv min karriere i digital marketing og optimering for cirka 8 år siden. Og jeg synes faktisk, det var et lettere stykke arbejde, jeg havde dengang, fordi at det man så, det var, at folk kom typisk ind på landing pages, de lavede noget research,
og de konverterede typisk hurtigere uden at skifte blandt så mange forskellige devices. Det vi ser nu, det er, at vi har en langt mere kompleks brugerrejse, som der faktisk er svære at tracke på, uden at man virkelig gør sig umage. Det vil sige, os der sidder med det i dagligdagen, har det faktisk sværere, end hvad vi havde tidligere. Og det stiller endnu højere krav til de værktøjer, vi bruger. Det stiller endnu højere krav til den måde, vi tænker over, hvilke kopier vi benytter. Og det er virkelig vigtigt, at vi er kritisk over for de tal, vi ser, og kan sætte os ind i, hvad er det for nogle tal, vi ser i de forskellige værktøjer, som vi får. Hvor mange af jer har de her to områder, som en del af jeres dagligdag, enten er vækstet trafik til jeres site, eller vækstet kommenteringer til jeres site? Det håber jeg i hvert fald, mange af jer har. De to ting til sammen er jo det, der danner grundlaget for større vækst. Når vi så putter mobiltelefonen ind i den her ligning, så ser vi nogle gange lidt nogle paradokser i, hvor er det, man lægger sit fokus. Fordi man vil jo selvfølgelig gerne have nogle ting med en høj kommenteringsrate, man vil gerne have nogle landing pages, som udmønter sig i nogle leads, og det skal man også, og det skal man arbejde på, men nogle gange så ser vi, at den adfærd, der er på mobiltelefoner, også kommer fra kunder i en tidligere research-fase, hvor der måske er behov for noget andet content, nogle andre typer landing pages, og det kan være svært at få prioriteret det her content, som er en assisterende del af den endelige konvertering. Det stiller også krav til, at man kigger på en masse forskellige data, og ikke kun kigger på kommenteringsraten, når man vurderer sine indsatser. Hvis man laver en masse mobiloptimerede sider, som har til formål at ligesom nurture den tidlige kunderejse, de tidligere overvejelser, jamen så får man jo ikke en tårnhøj kommenteringsret på det fra dag 1, fordi man ligesom skal have en kunde bearbejdet gennem en trakt. Men det er det her stykke arbejde, der virkelig kan danne grundlaget for at få ny trafik for at vækste jeres forretninger. Så det er virkelig relevant at fokusere på det her. Det, jeg vil snakke lidt om i dag, det er for det første lidt trends omkring mobiltelefoner og smartphones. Så er det, jamen, hvordan er det den her mobile kunderejse? Hvordan er det, den ser ud? Hvordan er det, landing pages typisk fungerer i sådan en her kontekst? Så har jeg også taget lidt et par få praktiske tips med, som jeg kan se er nogle rigtig gode ting at fokusere på, når man arbejder med landing pages til mobil. Og til sidst så har jeg nogle tanker med til at sige, hvordan kan man gentænke nogle af de kopier, som man har, især når man ved, at man skal ud og bygge landing pages til den tidlige research fase og til mobiltelefoner. Det at bygge landing pages til mobiltelefoner, det udfordrer jo også på en stor skærm. Der har vi en masse plads. Vi har mulighed for at indsætte en masse tekst. Vi har god mulighed for at forklare, hvem vi er, hvad vi vil osv. Men på telefonen, så har vi simpelthen så lidt plads at gøre godt med, at det stiller også krav til, at vi gentænker den måde, vi designer landing pages på. Så det er det, vi skal snakke lidt om i dag. Den her trend med mobiltelefoner er ikke sådan super ny, altså i 2014 så vi mere trafik fra mobiler, men jeg siger det første over de seneste par år, også når jeg kigger i de kunder, vi arbejder sammen med i deres tal, at vi sådan virkelig ser, at mobiltelefonerne har overtaget, og det er år for år, så skal vi mere og mere, og det er klart, det sætter også pres på kommenteringsretten, fordi at når man sidder derhjemme på sin desktop, jamen så er man typisk... Man er lidt mere klar, altså man har sat sig ind for en computer med nogle gange et nogenlunde klart formål, hvor at I ved, hvordan I selv har det. I sidder i metroen, I åbner I på Facebook, I ser noget, der ser spændende ud, I klikker på det, men I er alle sammen, ligesom mig selv, nogle digitale dampbørn, så man giver det et sekund, og så er det videre til næste. Men det kan godt være, at man ikke har glemt det, så går man tilbage på telefonen, men det gør også, at man kommer jo ind igen, og når man kigger i sit analyseværktøjer, jamen, så tæller man jo nogle gange som flere sessions. Så det er mange sessions, vi ser, for de her mobiltelefoner. Det er jo nødvendigvis ikke en dårlig ting, at man har behov for at komme igen mange gange. Hvis jeg har interageret med en af jeres virksomheder, og jeg lukker ned med det samme, jamen det kan stadig godt være, at jeg har fået et positivt indtryk af jeres brand, og jeg er klar til at komme igen, måske på en desktop senere. Så de her mobiltelefoner, de er jo en vanvittig vigtig del af kunderejsen, og det vil virkelig være en skam, hvis man også kun prioriterer sit landing page arbejde primært på desktops, fordi det er jo på mobiltelefonerne, at vi er ude at hente de nye kunder, dem som er i de lidt mere tidlige overvejelser, der hvor det virkelig er spændende. Sådan udviklingen globalt set på konverteringsrate på smartphones, den er sådan lidt
ikke så vanvittigt spændende, synes jeg. Sådan 1,5 til 1,65 til 1,82, 1,84. Det er ikke sådan, at den i hvert fald eksploderer i øjeblikket. Og det har også noget at gøre med det, jeg sagde før, med at meget af den mobile adfærd, jamen der har man behov for at komme mange gange igen. Når det så er sagt, så er der stadig rigtig, rigtig meget at gøre. Og jeg vil sige, især i Danmark er vi stadig bagud på mobiloptimering. Vi er stadig bagud på at anvende de nye teknologier. Så jeg tror, at det her tal, det vil stige. Men man skal også være sådan realistisk og være opmærksom på, at når du har folk, der kommer mange gange igen, jamen så er det nødvendigvis ikke kun konverteringsraten, man kigger på, når man skal bedømme, om hvordan ens mobilsite eller ens website performer. Noget andet, der gør, at mobiltelefonerne udfordrer os på konverteringsraten på vores landing pages, det er, at når vi kigger på sådan på et globalt konverteringsrate mønster på tværs af kanaler, jamen det, vi ser, det er, at sådan nogle kanaler som search, for eksempel organisk trafik eller AdWords trafik, den performer rigtig godt, e-mail performer rigtig godt, social ligger i den lave ende, og det er jo her, vi ser rigtig, rigtig meget mobiltrafik. Og det er jo også klart, fordi at du ikke ligesom når du søger på noget i en søgemaskine, jamen så har du en klar intention om, du gerne vil finde noget. Du er typisk mere længere i din købsrejse. På en mobiltelefon, jamen der kan du sidde et helt andet mindset, og du kan blive påvirket af noget i øst og vest. Eller du kan måske være endnu tidligere i din researchfase, hvor du søger på nogle ord, som er lidt mere i optakten. Men vi ser rigtig meget, rigtig, rigtig meget mobiltrafik herover i social. Og det mener jeg, at der er behov for, når man skal ud og vækste sit brand, når man skal ud og gøre opmærksom på sig selv, så nytter det ikke noget, man siger, jeg vil kun køre search, fordi at det performer godt, eller fordi der er flere desktop-brugere der. Så det vi ser, og det vi også selv kæmper med i øjeblikket, det er, at hvis man spørger en e-commerce manager eller en marketingchef, siger, hvilket trafik vil du helst købe? Vil du helst købe din desktop-trafik eller mobiltrafikken, jamen så siger de, jamen, jeg vil gerne købe desktop-trafikken, fordi den konverteres bedst. Det vil sige, der er jo højst konverteringsrate, der er bedst indtjening på den, men hvis man tager den beslutning, jamen på den lange bane, så sparer man sig selv lidt ud af ligningen ved det valg. Adobe har lavet sådan en fremskrivning af, hvordan ser indtjeningen ud for kommercielle aktører på internettet. Og det, som de siger, det er, at jamen, de forventer, at desktop-indtjeningen den vil falde fuldstændig, og mobilindtjeningen den vil bare stige og stige og stige. Det vil sige, at de virksomheder, som har investeret i mobiloptimering, og som tager det her seriøst, og som har det her som en del af den strategiske plan, jamen, de har jo allerede i dag en komparativ fordel. Hver eneste gang, de ligger og skal købe trafik ind, så kæmper de mod nogle andre. Hvis de ikke har lavet mobiloptimerede landing pages, jamen, så får de jo mere valuta for deres penge, hver eneste gang de er ude og investere. Så jeg vil sige, det er et absolut must, at putte det her mobiloptimering på helt op på sådan den strategiske agenda, og ikke lade det være sådan et ad hoc sideprojekt. Og der er kommet nogle nye teknologier på banen, som jeg vil sige lidt om, som er rigtig fede for mobile landing pages. Så det er en spændende udvikling, der kommer til at ske over de næste par år, tror jeg, hvor vi virkelig kommer til at skille fornet for bukken. Og jeg tror, der er nogen, der kommer til at virkelig at tabe en masse forretning, fordi de har negligeret det her område. Nu prøver jeg at zoome lidt ind på et kunderejseeksempel for at sige, jamen, hvordan er det, vi ser de her kunderejser, de typisk ser ud. Samme er, han er en 22-årig gut. Og han er simpelthen, man kan sige, hans slutmål, det er at få købt nogle løbesko. Men det, vil jeg prøve at fortælle jer, det er, at inden han kommer til at købe de her sko, jamen så sker der en lang række ting, at inden det egentlig foregår. Så han har sådan en kunderejse, hvor han har fået noget betændelse i sit skinneben af at løbe. Han er sikkert en entusiastisk løber. Det er der mange, der har prøvet før. Så han er ude på sin smartphone og søge på Google på sådan noget med, jamen, Hvorfor gør mit skinneben ondt, og hvad for nogle løbeteknikker er gode mod det her? Og det vil sige, det er jo ikke en produktsøgning, han laver her. Han har et personligt problem. Han har noget, han skal have. Han har noget, han ønsker at research på. Og han starter sin adfærd på mobilen, typisk på vej hjem fra arbejde om aftenen og morgenen, hvor han ligesom ikke er klar til at handle. Og det vil sige, de virksomheder, som har valgt at bygge noget content og lave nogle landing pages rundt omkring de her, de er jo allerede herinde at vinde.
de er inde og få den nye kunde, hvor dem, der har valgt at ikke prioritere det, jamen de bliver allerede der lidt sorteret ud af ligningen. Så er han over og kigge på YouTube, og det ser vi mere og mere. Det kan også være andre videokanaler. Men det her med, at man researcher endnu mere på sit problem. Nu er han ude at researche mere specifikt på noget med 4-foot running. Han laver nogle reviews af nogle forskellige løbesko. Han undersøger, hvordan kan jeg undgå det her problem, jeg har. Så det vil sige, at alle de her ting er jo en del af den tidlige kunderejse, som er virkelig, virkelig vigtig at støtte op under. Og de brands, der ligesom har content til den tidlige kunderejse, det er jo dem, der vinder den langsigtede kunderelation. Så kan vi se, at han begynder også at skifte mellem mobiltelefon og desktop. Og nogle gange så er det vores analyseværktøjer, de godt kan fange det her ved hjælp af en masse smarte ting, men mange gange så kan vi faktisk ikke fange det. Så det vil sige, hvis jeg starter min adfærd på mobiltelefonen, og jeg går ind på min computer, og jeg ikke er logget ind nogen steder, jeg er ikke logget ind på Gmail eller et eller andet, jamen så forbindelsen den er jo tabt. Så det vil sige, for vores analyseværktøj, der vil det være to brugerrejser, to helt separate hændelser, men det er det jo ikke i virkeligheden. Og det er noget, som jeg håber på bliver stærkere, og det er noget, som vi også arbejder på i Adapt, at binde sammen og ligesom prøve at finde de her missing links, så vi kan kæde den her brugerrejse sammen og forstå, hvad der virkelig foregår. Så er han tilbage på mobilen ham her, og nu er han mere specifik. Han leder efter det ene brand og det andet brand og noget lightweight osv. Så han kommer tættere og tættere på sin beslutningsproces. Og så er det endelig, at han vender tilbage til sin desktop, og så laver han et køb. Og det her det er noget, vi ser igen og igen på alle mulige forskellige brancher. Både B2B, retail, lead-generering, indkøb af TV-abonnement. Hvad end det skulle være, så ser jeg noget, der minder om det her. Og os, der arbejder med digital marketing i dagligdagen, jamen, vi sidder jo typisk i nogle værktøjer og kigger på, jamen, hvad fik vi ud af vores marketinginvesteringer? Hvad for nogle landing pages var gode? Og det, som vi kan være lidt forfaldne til, det er, at vi kigger på det, man kalder last click attribution, den allersidste konvertering, den allersidste kanal. Og så siger vi, godt, det var så den her kanal, der fik al kreditten. Og hvis man kun gør det, så siger man jo hele vejen hernede igennem, jamen, det var faktisk irrelevant. Eller så kigger man på sin data, og så siger man, alle de der abrupte kunderejser, vi så indimellem, jamen de ser rigtig dårlige ud, lad os lave mindre af det, mindre investering i det her, mindre arbejde med landing pages her. Og det vil være en fuldstændig tåbelig beslutning at gøre det, så vi har brug for, at man kigger ud over analyseværktøjernes last click attribution, og arbejder med nogle mere avancerede attribution modeling systemer, for at forstå, hvad er kunderejsen, hvordan kan vi tilskrive værdi. Så har jeg taget lidt med omkring nogle generelle tips til landing pages og også nogle nye teknologier, som jeg synes er rigtig spændende. For det første, så er det ikke nogen hemmelighed mere, at det som folk de bliver allermest irriteret over, det er ventetid. Så det er også tilbage til det her dampbørnsfænomen, at når vi er på vores smartphone, jamen så bare det mindste ventetid, det pisser virkelig folk af, og det gør, at man taber rigtig, rigtig mange kunder, hvis det er, man har et langsomt site, hvis man har bloated sit site med for mange billeder, hvis man har for meget scripts liggende, der fylder ud. Ikke? Så det her det er ligesom den aller værste synder for en landing page. Så før man begynder sin fine opbygning af sin landing page, som Christoffer vil komme ind på, jamen der vil det her være mindst lige så vigtigt, at man har styr på det, før man arbejder med det andet. Du har glemt en mellem pop-up altså slow loading pages. Cookie content, ja. Ja, det kan godt være, det er også en, der driller. Det ligger måske lidt i den her pop-up vært. Der er lavet en masse studier på, hvor meget taber man egentlig på det her delay. Amazon og andre, de peger på, at man taber 25% af sin konverteringsrate på 1 sekunds delay-kurven. Og det er jo fuldstændig sindssygt, altså du har fået brugeren så langt ned gennem kurven, du har arbejdet så hårdt på at få ham til at komme ind på dit site, eller være lige ved at melde sig til at blive et lead, og så taber du ham på grund af 1 sekunds load time. Det synes jeg sådan virkelig, virkelig er bittert, når man har lagt så meget arbejde i at få kunden til at komme så langt. Så det vil sige, at arbejdet med hastighedsoptimering, jamen det bliver jo lige så vigtigt som at designe fede landing pages. Der er to begreber inden for det her. Teknisk performance og det, man kan kalde experience performance. Og jeg vil prøve at hive lidt to eksempler frem, som jeg synes er stærke inden for de her to felter. Her der har vi Sportmaster, og noget, som de har været gode til, det er at arbejde med nogle ting, der gør, at det føles som kunden, som om, at sitet endelig er hurtigere, end det er.
Det vil sige, at alle sites har brug for at loade. Det vil sige, at det kan ikke blive instant. Og selv det mindste ventetid, det generer folk. Så det, man kan gøre, det er, at man kan få sitet til at loade nogle lavkvalitetsbilleder først. Det vil sige, at brugerne oplever ikke det her delay, og så loader den ligesom resten bagefter. Og det er en virkelig, virkelig en fed ting. Noget andet, man kan gøre, det er, at man kan anvende noget, der hedder lazy load, hvor den ligesom kun loader første del af skærmen. Så den begynder ikke at loade alt det, der ligger hernede. Det kan den ligesom loade as we go. Så det er nogle teknologier, som virkelig giver noget på performance, på konverteringsrate, på reducere bounce rate, som forbedrer den digitale marketinginvestering, når man ligger og kører trafik ind. Så det her, det er nogle fede nye ting, som man virkelig skal i gang med at kigge på. Et andet fedt eksempel, som jeg er kæmpe fan af, det er det, som der hedder Accelerated Mobile Pages. Og det er nogle sider, som føles som brugeren, som om de loader instant. Så det vil sige, at du har nul ventetid her. Det, den gør, det er, at det er noget teknologi, som Google har udbudt, men alle kan endelig implementere det. Altså, det er noget frontend-kode, man implementerer på toppen af sit site. Og man får simpelthen lov at snyde helt ude i søgeresultaterne, fordi når man ligger og søger på et eller andet, jamen det der sker, det er, at Google pre-cacher ens site. Så det vil sige, at dit site er allerede loaded på brugerens telefon. Så det vil sige, når man klikker ind fra sådan en her en AMP landing page her for Google, klikker ind, så kommer den med den samme. Der er ikke det her halv sekunds load time, og det kan virke sådan lidt trivielt, sådan, åh ja, er bare det. Men når du ganger det her ud på alle dine landing pages, på alle dine produktsider, på alle dine digitale marketinginvesteringer, så er det virkelig noget, der rykker, og noget, der faktisk er en revolution, selvom det virker som sådan lidt simpelt. Så 85% hurtigere end standard pages på mobil. Det er noget, som man virkelig ikke kan ignorere, når man arbejder med både landing pages. Det kan både være til e-commerce, men det kan også være til nyhedsartikler, det kan være til content, det kan være til alt muligt. Så det kan lige strække sig på tværs af jeres forskellige typer forretninger. En anden ting, som er vigtig på de her landing pages, det er, at man bygger selvfølgelig noget content, typisk med et præcist formål. En landing page er god til at svare på noget præcist. Men alligevel har man behov for at kunne finde rundt på sitet, så man ikke ligesom ender i en låst ø. Så det her med at kunne finde ting ud over det, man oplever på landingpagen, det er virkelig, virkelig vigtigt. Og generelt så har vi sådan to måder, man arbejder med det her med. Enten så browser folk, de bevæger sig rundt på sitet, eller så søger de. Og det vi rigtig godt kan lide at se, det er, når folk de bruger, når søger. Fordi at typisk så ser vi 4 gange så høj konverteringsrate, når folk de søger. Og man kan sige, det er jo lidt klart, fordi når du søger på et website, jamen så ved du typisk, hvad du vil lede efter. Så hvis du er på en webshop, og du søger på et eller andet specifikt produkt, jamen så vil du også typisk længere din købrejse, end hvis du bare lige browser lidt rundt. Men jeg vil i høj grad altid gerne opfordre folk til at søge. Så jo flere jeg kan få folk til at søge på websites, jo større chance er der for, at websitet performer godt. Så det er altid en god ting. Og her har vi også en udfordring på mobiltelefoner, hvor der har været en tendens til, at man har gemt søgefeltet væk under en eller anden knap. Og det har vi set igen og igen. Har ringe performance. Dem, som hiver det ud, for eksempel Airbnb der, de har taget ud der, Sportmaster, de har taget søgefunktionen ud der, hvad leder du efter, og de her trævarefabrikken, de har også gjort det, jamen det giver bare en bedre performance. Så det vil sige, selvom vi har nogle landing pages, så kan man overveje, skulle man simpelthen lade søgebaren være central altid, hvis vi har et site, hvor man har brug for at finde rundt. De her Matalan, de har lavet et studie, hvor de har fået 32% flere søgninger på mobil, 51% flere søgninger på tablet, udelukkende vil ligesom at lade den her være synlig. Så folk de er altså ikke skarpe nok til at gå op i det der ikon deroppe og trykke søg endnu. Og det overrasker mig lidt, at folk ikke bruger det endnu, men det er bare åbenbart i øjeblikket en best practice ting. Sæt det ud, så folk kan se det. Det gør, at man bruger det mere aktivt. Det gør, at der kommer flere salg igennem i sidste ende. Når det er, vi browser, så har vi typisk et desktop-site, som ser nogenlunde sådan her ud. Vi har en top-kategori, og vi har sådan en hero-campaign, som er inde og fungerer som en slags velkomstelement. Det, der så sker på mobiltelefonen, det er, at jamen, der har vi jo ikke samme luksus af at kunne loade alle de her forskellige kategorier ud. Så den løsning, som man ofte gør, det er, at man gemmer det ned i sådan en burgermenu.
Og det har vi fundet ud af, at det er stadig ikke alle folk, der er ops på den her burgermenu. Det vil sige, de ved jo godt nu, at der findes et eller andet derinde. De ved jo godt, de kan klikke sig derind. Men der går et eller andet tabt i, at for desktop, der var der bare noget fedt ved, at der var sådan lidt nogle stærke veje ind, der ligesom fik folk nogle gange ind i nogle gode kategorier. Det kunne være tilbud, det kunne være noget særligt content, vi havde fremhævet. Det har vi en udfordring på mobiltelefonen. Så det vi ser, det er, at vi kan få en 27% higher add-to-cart ratio ved at arbejde med nogle filtre på landing pages. Og hvordan kunne det så se ud? Jamen, det kunne se sådan her ud. Altså, vi kan se, Apple, de arbejder med sådan en... På deres landing pages, så har de sådan en underfiltreringspunkt her. Etsy, de har sådan også en underfiltreringspunkt. Så det her med at tænke i nogle primære kategorier, nogle primære filtre, nogle primære veje, det fungerer rigtig godt på de mobile landing pages. Og det er klart, det er også en udfordring, fordi jamen, du har en iPhone, du vil rigtig gerne snakke om den her iPhone. Og så er der nogen, der siger til dig, jamen, du skal også lige gøre plads til at snakke om alle de andre ting. Jamen, så går designerne jo i koma, fordi de vil jo gerne have den her iPhone bloatet op i den største retina-skærm, vi nogensinde har set. Så der er sådan lidt, lidt tovtrækkeri mellem designafdelingen og digital optimering. Men hvis man ikke får de her ting med ind, jamen, så taber man simpelthen kunder. Så det må være også der, man kan bruge sine værktøjer, som for eksempel Siteimprove, til at få noget data på, jamen, hvad er det egentlig, der foregår her, og så må den her data altså trumfe argumentet for, hvad er det, vi skal designe på vores landing pages. Sportmaster anvender sådan en masse filtre, når man kommer ind, så man ligesom hurtigt kan komme videre, i stedet for, at man skal op i menuen. Det fungerer også godt på mobiltelefoner. Så der er en masse måder, man kan gøre det her på, og det gælder både for e-commerce, men det gælder også for alt muligt andet. Så vil jeg runde af med sådan lidt tanker til, hvordan er det, vi sætter KPI'er, når vi ved, vi har de her udfordringer, men vi ikke kun kan kigge på konverteringsrate, vi ved, vi ikke kun kan kigge på last click attribution. Hvad er det så, vi gør i den her lidt mere komplekse verden, end hvad vi så for måske for 10 år siden? Jamen, noget, som er virkelig godt at gøre, det er at prøve at hæve sig et niveau op over dataen, og så arbejde mere strategisk med sådan kunderejsemodeller. Så den her model, den siger noget om, jamen, en kunde starter typisk med at være ude af markedet. Jamen, så gør der et eller andet, man får et behov, der gør, at man tænker, det kunne være, at jeg havde en interesse for et produkt eller for en løsning. Jamen, så indgår man i nogle tidlige overvejelser. Det kan være, at man er på sociale medier. Det kan være, at man er ude og spørge nogle bekendte. Hvor så begynder man at researche mere præcist, og det er det, vi så med det her Sportmaster eksempel, med at man begynder at søge mod nogle mere præcise ord. Så køber man noget, så har man en oplevelse med produktet, og dem, der er rigtig gode, de formår ligesom at sende måske nogle e-mails eller lave noget opfølgning, der gør, at man forbliver loyal. Så det, vi ser som en god ting med den her mobil kunderejse, det er at begynde at sætte nogle kopier hernede også, begynder at sætte nogle kopier heroppe også, i stedet for kun at bruge den her som den primære kopi. Fordi vi simpelthen ikke kan se al den værdi, vi skaber med at have fede landing pages på det tidlige stadie af brugerrejsen. Så hvad er det for nogle ting, man kunne bruge til det her? Jamen faktisk så sat lidt på spidsen, så herovre i consideration-fasen, hvor vi arbejder meget med social medie, jamen nogle gange så handler det bare om at få folk til at stoppe deres tommelfinger. Altså simpelthen bare stoppe et øjeblik, kigge på det content, vi har, interagere med det, så er vi egentlig glade. De behøver ikke at købe fra os for dag 1. Fedt, så mission complete her i hvert fald. Når vi kommer herop i research-fasen, jamen så er det, vi inde og kigge på sådan noget som kvaliteten af et klik. Hvad er bounce raten? Hvis der var 95% bounce rate på vores marketingkampagne, så er det ikke fedt, fordi så er der simpelthen for mange, der er hoppet ud. Men noget andet, vi også kan kigge på, det er, om folk de kommer igen. Den her besøg, vi kom ind, fik logget ind på sitet, kommer de nogensinde igen. Det vil sige, at vi på vores tidlige del af marketingindsatserne, jamen der kigger vi altså ikke endnu på konverteringsraten. Når vi arbejder med den tidlige del af købet, så arbejder vi med det, vi kalder et soft lead, altså eller en blød konvertering. Så det vil sige, at det er ikke det endelige salg, men det kan være noget, som er et godt tegn på, at man er værd at være der. Det kan være, at man melder sig til en e-mail-database. Det kan være, at man laver hvis man er bilforhandler, så kan det være, at man laver en konfiguration af en ny bil. Det er nogle ting, der er et godt tegn på, at du ligesom er på rette spor.
Det er nogle virkelig, virkelig gode målepunkter for sin, indsats med, mobil landing pages med, digital marketing. Og så endelig så skal vi selvfølgelig også kigge på det endelige køb, hvor vi skal ind og kigge på en custom konverteringsrate. Vi skal ind og sortere det trafik fra, som ikke er relevant. Der er masser af trafik, der ender med at gå til jeres kundeservice. Der er masser af trafik, der ender med at være fra andre lande, der måske ikke er relevante. Så vi skal ind og arbejde med vores data. Vi skal ind og sørge for, at vi ikke tager alt på vores site, men vi tager ligesom det, der er relevante kunder. Og så beregner vi vores konverteringsrate ud for det. Så vi kan ikke bare bruge vores sådan fuldstændig standard opsatte konverteringsrate længere. Vi skal ind og arbejde med dataen. Så skal vi kigge på omsætningen, på salget, og vi skal kigge på vores medieinvestering. Men vi er nødt til at kigge på det på et lidt højere niveau, så vi kigger på den totale medieinvestering, og vi ikke ligesom dykker ned i, at vi skal dykke ned ved enkelt kanal, men vi skal ikke dømme for eksempel sociale medier ude, fordi den har en lavere konverteringsrate end AdWords. Det siger sig selv, at det er nogle andre typer brugere, vi køber, og hvis vi har behov for at vækste vores forretning, jamen, så har vi også behov for at gå derud og være til stede her. Så det her med at arbejde med dataen og være kritisk omkring, hvad er det, vi måler på, det er en virkelig vigtig mission for alle virksomheder i løbet af de næste par år. Så er der sådan lidt primære takeaways. Jeg synes, den vigtigste pointe, det er, at man undgår at arbejde fokuseret med mobiloptimering. Og siger, jamen, mobiltelefonerne de har dårlig konverteringsrate, derfor vil jeg ikke investere i mobile landing pages. Jeg vil ikke købe AdWords-trafikken. Jeg vil ikke arbejde med sociale medier. Det er en fuldstændig tosset beslutning, men jeg ser altså igen og igen, at man hælder til at træffe den her beslutning, fordi man gerne vil gøde endnu mere der, hvor konverteringsraten er høj, på desktops eller på meget præcise søgeord omkring ens type forretning. Så er det, at vi skal arbejde virkelig fokuseret på de her mobile landing pages. Hvordan får vi dem til at virke? Hvordan arbejder vi med vores indhold? Hvordan cutter vi indhold? Hvordan sørger vi for load time? Den er god. Det bliver sådan en strategisk must-win battle for mange e-commerce manager og marketingafdelinger. Og så er det, at vi er nødt til at finde nogle nye KPI'er til at understøtte den her mere avancerede kunderejse, så vi ikke kun kigger på konverteringsraten. Så vi er nødt til at sætte nogle målepunkter for netop jeres virksomheder, som er gode tegn på vejen til at blive en kunde. Det er ligesom dem, vi skal ind og måle den tidlige engagement på. Så jeg håber, der var nogle ting, I kunne se i jeres dagligdag og finde noget inspiration til nogle optimeringspunkter. Så tak for tiden. Jeg snakker rimelig højt generelt. Jeg skal nok prøve at holde det nede, for ikke sådan blæse jer helt bagover. Men ellers må jeg lige sige til, hvis det går lidt for meget mørkt. Men titlen, sådan får du den perfekte landing page. Lige skarp nok måske. Men jeg skal prøve at gøre mit bedste. Og det kommer vi ind på. Men til at starte med, så vil jeg bare gerne lige slå fast, hvad er det egentlig, det betyder, når vi siger landing pages. Fordi der er rigtig mange, der har forskellige holdninger til, hvad en landing page er. I hvert fald, hvad jeg oplever. Og hele definitionen på landing page er også meget kedeligt, og endnu sværere for mig og min titel lige før, at det er enhver hjemmeside, eller side, du kan klikke ind på. Så det vil sige, at det er ikke en forside, det er ikke en kampagneside, men det er enhver side, man kan klikke ind på. Så det gør det heller ikke meget nemmere. Grunden til, at vi snakker meget om kampagne, når vi snakker landing pages, det er især før i tiden. Og det er fordi, at før i tiden, der havde man en eller anden digital kampagne, så sagde man, okay, så fandt man ud af, at det ville være fedt, hvis vi vidste, hvor de her mennesker lander hen, og vi ikke bare sender dem til forsiden, for så kan vi måle på det, og vi kan se, hvordan det går, og vi har også en idé om, det bliver meget bedre. Og det blev også bedre. Så det var sådan meget kampagnespecifikt, og dermed også en meget snæver del af ens hjemmeside. Men på grund af søgemaskiner, så er alt det her sådan vendt lidt op og ned. Nu kan besøgende, eller bare generelle mennesker, finder jeg overalt. Så det vil sige, at sådan, jeres udgangspunkt er blevet meget, meget sværere. Og det sætter bare nogle udfordringer op for os, som er værd at være opmærksom på. En landing page kan i og for sig have rigtig mange formål. Det kan være en kampagneside, det kan være whatever. Men den skal kun have et budskab. Og det er sådan en af de ting, I skal tage med jer herfra. Så det vil sige, når I laver den her specifikke landing page, så skal den have et budskab. Hvad er det, jeg prøver at fortælle her? Jeg skal ikke prøve at fortælle 15 ting, jeg skal prøve at fortælle én ting. Og derfor har jeg bygget sådan en skabelon, som jeg vil prøve at gå igennem med jer i dag, for hvordan man kan bygge en landing page. Og den her skabelon er jo så den opskriften på den perfekte landing page.
velvidende, at det er fuldstændig umuligt. Fordi I kommer alle sammen fra forskellige virksomheder, og landing pages har alle mulige forskellige formål, som vi lige har været inde på. Det kan være alle mulige forskellige sider, og derfor er det super svært at lave sådan én opskrift, én skabelon. Men den her kan være med til at give jer nogle byggeklodser, som I så kan prøve at køre rundt i. Og jeg vil tage sådan niveauet lige under der, hvor Claus var. Altså Claus fokuserer på header og bøgermenu og søgning og filtre. Og jeg prøver sådan så at være lige niveauet under det. Og så vil jeg prøve at kombinere det med nogle forskellige eksempler og komme ind på sådan god måde at gøre det på og knap så god måde at gøre det på. Så sådan det første, man gør, det er, at man laver et førstehåndsindtryk. Så er vi tilbage på den her med, sådan, hvad er formålet med den her side? Hvad er det for et budskab? Et enkelt budskab, jeg prøver at sælge. Og det, man ofte ser, det er, at man har sådan et eller andet form for overskrift, og så har man et, sådan nogle følgende USP'er. Og det kommer vi også tilbage ind på. Derudover, så skal man prøve, og det er også der, man ser, at sådan rigtig tit, det går galt, det er, at man skal prøve at tænke over en struktur. Ligesom at hvis jeg skulle lave den her præsentation, eller ligesom hvis man skal lave en film, eller alt muligt andet, så skal der være en eller anden sådan narrativ, man prøver at bygge op. Så i stedet for, at man bare sådan kaster ting ind sådan på må og få, fordi det er også vigtigt det her, så prøv at tænke over, sådan, hvad er det for en struktur, der giver mening. Ligesom en opskrift, når man laver mad derhjemme. Og så derudover, og det første, vi kommer ind på nu, det er overskrifter. Overskrifter er en super nem ting at teste på, super nemt at prøve af, men en virkelig sådan overset ting, ude i hvert fald det miljø og de kunder, vi møder. Så selvfølgelig skal man, hvad man gerne lave en fængende overskrift, så laver du den perfekte landing page. Og man skal på en eller anden måde sætte det i scene, men man kan virkelig sådan teste meget på det her. Første eksempel her, det er sådan et klassisk måde at, sådan at kommunikere overskrifter på. Og her er der noget med en iPhone 4, jeg ved godt, det er et gammelt eksempel, og en, man kan få den repareret, og den, det går hurtigt, og man får det gjort rigtigt. Sådan. Det kan man forholde sig til. Så har vi tre andre eksempler, og det her det er sådan, man kan sige, ethos, pathos og så videre, men den første, sådan, det er meget, de har det, der hedder en clear overskrift, what you see is what you get. Der er de sådan meget straight to the point, hvor de for eksempel siger, du får din iPhone tilbage på en time. Det er til at forholde sig til. Så den anden, den er sådan mere emotionel, hvor du siger noget med sådan, uff, din iPhone er gået i stykker. Det er sådan noget. Det vil vi gerne hjælpe dig med. Og så den tredje, det er sådan mere clever, sådan lidt mere reklame, marketing. Hvor står der, did your iPhone screen have a rough night out? Og det her, det er super nemt at teste på. Det tager godt lige noget tid at brygge på nogle overskrifter, men selv ved at lave testen og, og få noget feedback på det, det tager virkelig ikke lang tid. Og det, vi ser her, det er altså i tredje variation, altså clever, did you have a rough night out, der er der en improvement på 17,9%, hvilket vil sige, at den har 95% chance for, at den slår den originale hernede. Og jeg har også gjort det her med andre kunder, og vi var virkelig imponeret over, hvor stor en effekt det her havde. Og det koster ikke mange kroner øre for jer selv eller jeres bureau at ændre på overskrifter og sætte de her test op. Så det er virkelig et overset parameter inden for landing pages, der er værd at prøve at arbejde lidt med. Og jeg er sikkert alle mulige mennesker, der har arbejdet på alle mulige kreative steder. Så hvis vi dykker videre ned i skabelonen, så er det nu, jeg vil for eksempel snakke om, jeg vil have nogle billeder ind. Jeg vil have den store CTA-knap, som vi gerne skal have så hurtigt som muligt, som vi hele tiden hører. Og så er det sådan en klassiker, hvad er det besøgende kan opnå og undgå. Opnå og undgå, det er sådan, den er super nem at huske, og den er sådan inden for salgsverden. Så jeg har for eksempel været phoner, og så når man skulle få folk til at donere nogle penge, så kunne man fortælle om, hvad er det, du opnår, hvis du joiner os, og hvad er det, du undgår. Så er det sådan noget med, vi opnår en masse ved at redde verden, og du undgår at have dårlig smag i munden. Det er sådan en klassiker. Og det kan man sagtens tænke over, når man også skriver sine budskaber. Altså om det, uden det er et produkt, eller det er nyhedsartikel, eller hvorfor skal du have et abonnement her, eller hvad det må være, så kan man sagtens tænke over det her. Og jeg vil gerne give jer et eksempel. Så FDIH i Danmark her, de har lige lavet en undersøgelse med 14.000 besvarelser, og det her er de tre primære årsager til, at man handler på nettet. Udvalg, bekvemmelighed, altså spare tid, og priser. Så hvis jeg skulle til at skrive, hvad er det, jeg kan, hvad kan du opnå og undgå på mit site, så er det hamrende relevant at tænke det her. Selvfølgelig skal I sælge jeres forretning og jeres produkt eller service, eller hvad det nu må være, men at tænke over de her tre ting, så rammer du 40% af markedet til at starte med.
Så det giver bare super god mening at prøve at tænke over, hvad er det, sådan folk egentlig kommer fra generelt på nettet. Og så i samme format er det det her med, hvad er det, vi gerne vil have above the fold. Vi vil gerne have den store CTA-knap, som vi hører så meget om, og så de her USP'er. Så igen, opnå og undgå, og så noget med at rykke på det. Og det her, det er det, vi ser rigtig ofte, og det er, vi graver meget dybt i det, fordi Claus har også været inde på det, men de har jo haft et eller andet desktop-view, og så har de komprimeret det ind, og så er det hele røget herned. Og der står faktisk her noget med, hvad står der, view story, og den her kan man faktisk klikke på, men det er bare super svært at vide. Så de har bare mistet super meget af deres gode budskab og sikkert hamrende dyre billeder allerede her. Så det, vi også ser rigtig meget, det er, at de her, de har til gengæld, de har en USP-bar. De har faktisk tre, hvad kan du opnå og undgå, og de er sådan meget klassiske. Der er noget med noget pris, der er noget forsendelse. Så det her, det er pris og bekvemmelighed, og så er der også noget kundeservice. Det vil jeg så overveje at fjerne. Men de har gjort helt sejlet rødt. Så det er bare super svært for den besøgende at opfange den her USP-bar. Så der er også noget med, hvad er i forhold til primær CTA-knap. Der skal det gerne være noget, der stikker ud. Og de har tydeligvis, hvad hedder de, webapoteket, en rød identitet. Og den har de så bare valgt at køre fuld oven på. Og det gør bare, at uanset hvor jeg klikker, altså alt er bare rødt. Så der er ikke noget, der sådan skiller sig ud for mig. Og det, jeg håber ikke, der er nogen, der arbejder herinde. Men her kunne man virkelig godt overveje at rydde op. Og en rigtig god regel er, at man kan sagtens have en rød CTA-farve. Det gør ikke noget. Google havde det i mange år, og de gør nok lige lavet noget om til blå. Men hvis man for eksempel har en rød CTA-farve, så gør det til der, hvor det er noget positiv association. For eksempel ligge i kurv eller ring op. Så det ikke er alt, der er rødt, men der, hvor jeg sådan direkte positivt interagerer med dit brand, så er det der, I bruger den røde farve. Så det, man hører nogle gange, man kan ikke have en rød farve. Det kan man godt. Et andet eksempel, det er også lidt uheldigt. De har også en USP-bar heroppe, og så har de lagt sådan en banner ovenpå. Og de har ved allerede godt, at det her banner er irriterende, fordi de har lavet en stor fjernknap. Så det er bare super... Jeg ved ikke, hvorfor jeg har været meget i apotekverdenen. Men altså, det her banner kunne jo være alle mulige steder på sitet, men de sådan ødelægger deres eget budskab, og det er da fjollet. Så et andet måde at gøre det på, nu er det godt nok mobil det her. Her har de her sådan klassiske USP'er, ligesom vi så faktisk for tidligere. Fri fragt og Trustpilot, det kommer vi ind på senere. Og noget gratis retur. Her, en rigtig god en, den kan jeg godt lide, fordi der er en stor shop her, hvis det er noget, der interesserer mig. Og så Asos, de kører bare sådan en over det hele. Free delivery and returns. Og det er altså bare noget, man kan forholde sig til. Så igen, bare fordi det er mobildevices, så behøves man ikke at proppe det helt ned for enden det her. Hvis vi hopper tilbage, og nu kommer vi til at grave noget i noget sådan lidt mere, jeg ved ikke, nødvendigvis kompleks, men så kommer vi ind på to punkter, der hedder storytelling og social proof. Og det er måske vigtigt, det skulle jeg måske starte med at sige tidligere, kommer vi også ind på, den her rækkefølge skal ikke nødvendigvis være sådan her. Og det er noget af det, som jeg vil opfordre jer stærkt til at prøve sådan, det her det er byggeklodserne, og så prøve at teste, hvad for en rækkefølge, der giver den mest effektive struktur. Men storytelling, det er her, vi graver ned i produktets værdi og uddyber i detaljer, hvad det er, det kan. Altså det her, vi ser de her klassiske product features. Så kan du et, og du kan to, og du kan tre. Og der er nogle hjemmesider, der er rigtig gode til det. Og der kommer et eksempel lige om lidt. Social proof er også en meget, overset, tak, undervurderet del af landing pages, og det kommer vi også ind på. Men det er virkelig noget, som batter, og det er faktisk noget, som mange sider ikke gør brug af, og dem, der gør, gør det ret dårligt. Så gør de det bare ved for eksempel at smide et Trustpilot-logo ind. Og det er en rigtig god start, men det er bare ikke nok, og det er ikke fordi, der er noget galt med Trustpilot, tværtimod. Man bliver bare nødt til at arbejde med social proof på en mere fokuseret måde, hvor vi snakker direkte til målgruppen. Og det vil jeg prøve at vise jer. Så til sidst, det kommer vi så også ind på, så har vi sådan en, nu opsummerer, nu gentager, det her det er også meget for salgsverden, og så kontaktinfo og transparens. Og transparens er de her klassiske nede, vi ser med diverse, men det kan for eksempel være sådan noget som CVR og bankdetaljer.
Det er i hvert fald transparens, der vil noget. Så er man da sådan rimelig sikker på, at okay, de er forholdsvis legit. Og der er mange, der er meget bange for det her. Men det er virkelig noget, der kan give jer. Så den her video, det er MailChimp. MailChimp, hvis I leder efter inspiration til nogen, der er dygtig til at kommunikere sådan deres brandidentitet, så er MailChimp et rigtig godt sted at starte. Og de laver også nogle knaldgode landing pages, og det her var en video med det som eksempel. Så lige for sådan at underbygge mine egne pointer, så er det altid sjovt at komme ind på noget data, og så vil jeg sådan prøve at fokusere på tre ting. Performance, formular og social proof. Performance har jeg taget med igen, fordi det er det, der irriterer folk mest. Jeg skal nok dykke sådan rimelig hurtigt over den. Formular har jeg taget med, fordi jeg forestiller mig, at rigtig mange af jer benytter formular på jeres landing pages, og rigtig mange af jer gør det sikkert forkert. Og så til sidst social proof, fordi den er simpelthen så undervurderet. Så det her, det er sådan et slide, jeg har lånt fra Google, og de kigger ned i deres mange, mange milliarder af data, og så ser de, at hvis sitet går fra 1-3 sekunder, så øges bounce rate'en med 32%. Og der er sikkert mange af jer, der sidder med et site, der er over 3 sekunder. Så hvis sitet går fra 1-10 sekunder, så øger det med 123%. Og så er det lige pludselig rigtig svært, og så kan det godt være, at der sidder nogle entusiastiske folk som mig, og storytelling, social proof og det hele. Men hvis teknikken den driller, så er det super svært at få sit budskab igennem, fordi folk har simpelthen ikke tålmodighed til det. Og jeg har fandt bare lige sådan nogle hurtige eksempler. Det her, det er Wall Street Journal, der skriver om Financial Times, og de fandt ud af på deres nye site, hvor de har fokuseret sådan rendykket på performance, der er engagement øget med 30%. Og det er det, de kalder for et lightning fast mobile website, og det er i høj grad AMP'er, de gør brug af. Det er Claus var inde på for. En anden en, Zalando, de har bare reduceret deres loading-tid med 100 millisekunder. Hvor mange af jer tror, I kunne gøre det? Og de så et opløft på 0,7%. Og du ved godt, Zalando er en stor virksomhed og sådan noget, men 0,7%, hvis man har x antal tusind kunder, det er så mange penge. Og jeg tror, at alle herinde, de kan barbere 100 millisekunder af deres site. Så siger jeg ikke, at det nødvendigvis er det resultat, de får. Men det er et meget godt eksempel på, at der skal ikke mere til. Og performance, det er altså bare virkelig noget, der er håndgribeligt. Hallo. Formularer. Formularer har rigtig ofte sådan en stor del af landing pages at gøre, fordi, igen, landing pages bliver ofte tænkt i den her meget sådan kampagnespecifikke setting. Så det er sådan, sign up til det her for at være med til det her seminar. Eller, hvad ved jeg, der er formularer over det hele. Og de her BMART Institute, som er rigtig dygtige og kompetente, kan jeg anbefale at følge, de siger, at i stedet for at kigge på den her klassiske, hvor mange steps skal vi have i vores checkout flow, skal det være one step, eller skal det være fem, så siger de, prøv at lade være med at kigge alt for meget på det, fokusere på formularer. Og samtalen om at reducere antallet af formularer er meget mere givende for jeres kommenteringsrate og optimering, end hvor mange steps der er i jeres checkout flow. BMART Institute siger også, at der er 14,88 antal sådan felter i formularer i gennemsnit. Det er fandme mange, for at sige det mildt. Og det her det er sådan en klassisk en, how not to do it, hvor det vi ser, det er, at der er selvfølgelig nogle felter, som vi har behov for at vi kan levere varen til kunden. Men så ser vi også, der er en masse optional. Hvad fanden er det nu for noget? Hvis det er optional, og dermed ikke nødvendigt for jeres virksomhed, så fjern det dog. Og hvis det er virkelig nødvendigt, så må I gøre det mandatory. Men skær fra, her er der jo 4 felter, der bare nemt kunne blive hakket ud. Så det er i hvert fald, hvis I sidder med nogle felter, og så hele tiden spørger selv, er det her virkelig nødvendigt? Bruger vi det her felt til noget? Gør vi virkelig det? Skær det fra. Social proof. Nu dykker vi ned i sådan lidt mere nørdet, og jeg synes, den er meget sjov, den her, fordi igen, jeg synes, den er meget undervurderet. Og social proof, sådan en meget klassisk statement, det handler i bund og grund bare om, at vi ser til andre, fordi vi har en forhåbning om, at de ved bedre end os. Vi er måske ubekendte med situationen. Hvis jeg har aldrig købt på løbesko før, så kigger jeg for eksempel til andre, hvorimod hvis jeg har købt 100,
så er det mig, der fortæller andre om, hvad for nogle løbesko, der er rigtig gode, og hvad for nogle, der ikke er. Og det vi også ser på, det er, at vi kigger sådan over mod flokke. Mennesker er jo flokdyr, så vi kigger ofte mod sådan grupper. Hvordan er det, den her gruppe agerer? De virker cool. Jeg gør det samme. Og der er sådan 5 måder at kigge på i forhold til social proof. Og den første, det er sådan, det er kunder. Altså for eksempel på landing page, kan du sige, at vi har haft 5.000 kunder. Og på den måde siger sådan, okay, de må være legit. Og gerne nogle kunder, som er relevante for jeres målgruppe. Så for eksempel case-eksempler. Sådan en helt klassisk en. Nummer 2 er eksperter. Altså ikke blogger og influencer, men eksperter. Altså nogen, der sådan manden med de 1.000 på løbesko, han ved sgu noget om det her. Og vi stiler sådan til de her eksperter. Og nu har jeg godt nok taget noget ind på sportsgrenen, og vi kan se det sådan i alle former for industrier. Og så har vi kendte. Det er blevet yderst populært, må man sige. Hvor vi bruger influencers og bloggers osv. osv. til sådan at få vores budskab derud af. Den her synes jeg er mindre sjov. Og så er der venner og bekendte. Så det er det her med, hvor vi virkelig dykker ned og siger, du skal købe produkter hos os, fordi så mange af dine venner har gjort det. Og det er jo sådan den her klassiske, vi ser for eksempel meget på sociale medier, sådan, der er 10 af dine venner, der er interesseret her. Der er det sådan direkte det, de siger. I stedet for, de siger, der er 1.000 mennesker, der er interesseret, så siger de, der er 10 af dine venner, der er interesseret. Og det er sådan en anden måde at appellere til målgruppen på. Og så har vi sådan den sidste, som er menneskemængden, altså antallet. At der er 50.000, der har været kunde i den her virksomhed, så de må da vide noget. Altså. Og det, man kan sige, grunden til, at man arbejder overhovedet med social proof, det er fordi, at det viser sig, at folk, vi kender, og så consumer opinions er noget af det, vi stoler allermest på. Og det vil så sige, at så sådan, alle de andre sådan, mere kommercielle måder at kommunikere på, der er vi noget mere forbeholden. Så det vil sige, at hvis vi kan få noget af den her oppe, så har vi en meget højere chance for at sælge vores budskab. Og det her det er et eksempel for en digital marketing side, som hedder Ad Espresso. Og de har lavet nogle forskellige Facebook-annoncer. Og det, I ser her, det er, og den her, den er sådan, det er menneskemængden, vi snakker om her. Der har de sagt, at der er 35.000, der har joined os, plus. De har sådan gjort det uspecifikt. Og så har de sådan det specifikke tal, 37.328. Og så har de kørt en uge. Og så kan man sidde hurtigt og gætte, hvad for en er bedst. Og det, de så ser, det er, at den i midten med det specifikke tal, der har de har, det, de har gjort, det er, at de har spenderet et budget på $100 på hver af de 3, og så har de set, hvad for en giver det bedste investering for os. Og her, der får de flest klik, og dermed en lavere investering. Så det vil sige, at her ved at sige specifikt, der er x antal mennesker, der har allerede gjort del i vores virksomhed, der har de nemmest ved at konvertere sådan digital marketing-wise. Et andet og faktisk sidste eksempel, det er fra hotelbranchen. Og den her, den ser man sådan faktisk mere og mere, hvor det handler om, at vil du ikke fortælle os, hvorvidt vi skal vaske dit håndklæde? Hvis du lader det ligge på jorden, hvad skal vi, hvis du hænger det op, hvad skal vi det ikke? Og det er der sådan, det er der jo nogle gode sider i, fordi der er god forretning for hotellet at gøre det, og der er noget i forhold til at være miljøbevidst. Og der er man begyndt at kigge mere og mere i det her, og hvordan kan man sådan fine-tune det, at få flere, det er jo, altså hotellet er jo interesseret i at få flere til at genbruge deres håndklæder. Og det, man så gjorde, det var, at man altså på den her lille seddel her, så skriver man så, vil du ikke være ligesom vores andre gæster og redde verden? Og så det viser sig, at 75% af vores gæster, de har faktisk allerede gjort det her, og de genbruger deres håndklæde mere end en gang. Og du kan være ligesom alle de andre gæster og joine det her program og være med til at redde verden under dit ophold hos os. Så der er virkelig mange stærke budskaber her. Det er godt skrevet. Og i forhold til social proof, der er der jo 75%,
Det er mange. Så der er i hvert fald der den der menneskemængde, og så er der, hvor var den, den var noget med fellow guest. Så der er noget med at sige sådan, det er din målgruppe, det er dine medmennesker. Så der er det sådan næsten over imod det der sådan venner og bekendte, som vi prøver at trække ind. Og så er der til sidst i forhold til den her, hvad kan du opnå og undgå, så er der i hvert fald noget med, at du kan opnå at redde verden, og du kan undgå at smadre verden. Så der er sådan en ret stærk skrevet. Og det er de så bare sådan fine-tunet, og der er vi sådan lidt tilbage til det her med overskrifter igen og tekst. Det er fuldstændig den samme, det her. Det, de så bare tilføjede, det var, at 75% af gæsterne, som boede i værelse 108, og så derudad. Så der har de bare sådan gjort det endnu mere specifikt, så endnu mere målrettet, endnu mere målgruppe, sådan så man virkelig kan se sig selv i det. Og det er jo super simpelt. Det er jo godt tænkt, så jeg siger ikke, det er nemt at gøre, men det er jo super simpelt at udføre det her. Det er Word-dokument og print. Og det, de så kunne se, det var, at sådan den klassiske red verden og være med, og så mod den første, vi så, og så den sidste her, hvor vi kigger på det specifikke værelsesnummer. Og så er de øget det med, jeg tror, det er 48%. Så det er virkelig, og jeg ved ikke, om det der med 75%, om det passer, hvis jeg skal være helt ærlig, om de bare har brugt et højt tal for sådan at få folk ombord. Men så kan man, er det godt eller forkert? Men de har i hvert fald igennem altså tekst kunne øge deres konverteringsrate med 48%. Og det er da værd at dykke ned i. Så her til sidst, i forhold til den her sådan skabelon fra landing pages og hvordan man sådan optimerer det, så vil jeg foreslå jer, kig på performance. Det er sådan jeres dealbreaker til at starte med. Alle de formularer, I har hjemme i jeres virksomhed, kig på dem, og så bare spørg, hvor mange af de her felter kan vi ryge af med. Og så bare test det, og så se, hvordan jeres kommenteringsrate den stiger. Ligger hovedet i blokken. Men det siger data, det kommer til at gøre. Og så til sidst, social proof. Der er ikke nogen af jer, som ikke kan indbygge social proof i jeres landing pages. Det kan godt være, at man sidder og tænker sådan, jamen, vi arbejder på biblioteket eller andet. Alle kan bygge social proof ind, og man kan gøre det på super mange måder, og det kan faktisk være virkelig sjovt at sidde med nogle kollegaer, eller sådan bare dykke ned i, sådan, hvem er det, vores mennesker er, og hvad er det, de siger om os, og hvad siger de andre om os, og hvad siger de? Og der er også lavet nogle ret sjove eksempler på, hvor man har taget negative reviews ind, som godt kan give sådan lidt ouch i maven. Men for at sådan opbygge troværdighed og transparens, så lader man bare dem køre igennem. Det vil jeg foreslå at gøre som en test, og ikke bare permanent. Men der er der også lavet nogle ret sjove undersøgelser, der viser, at det kan også være med til at virke. Så i forhold til den her skabelon og landing page, og hvordan man bygger det rundt. Som sagt, de her de sådan, skal ses som byggeblokke, og ikke som sådan en hardcore rækkefølge, I skal følge. Tværtimod, så vil jeg sige, prøv at teste det. Men en landing page, den skal bare kun have et budskab, og en tilhørende CTA. Så igen, i stedet for at skrive køb, eller klik her, så er den der klassiske, køb de her fede sko, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Og så virkelig tænk over, når man bygger den her landing page, hvad er det, jeg prøver at fortælle? Hvad er det, jeg gerne vil have folk til at gøre? Og så gør det nemt for dem. I stedet for sådan at plastre det til, så skal der også lige være noget kontaktnotater og noget nyhedsbrev der. Og sådan, prøv at virkelig sådan at holde det simpelt. Så selvfølgelig benytte opskriften. Og så prøv at lægge en plan for, hvordan I vil teste indhold. Meget gerne indhold. Og rækkefølgen og sådan placeringen af de forskellige ting. Der kan være noget med, hvordan man placerer knapperne og sådan noget. Men også igen rækkefølgen med de her byggeblokke. Men jeg vil virkelig opfordre jer til, som noget af det første, når I kommer hjem, prøv at kigge på det her. Fordi det koster så ikke mange penge, men der kan virkelig komme noget ud af det. Og så igen, altså, lig en plan, i stedet for sådan bare hovedløst at bare sådan hoppe ud i det, heller gør det, end at ikke gøre noget. Men så prøv sådan at sige, sådan, hvad er det, vi gerne vil i det næste kvartal? Hvad er det for nogle ting, der kunne være sjove at teste? Og så må man ikke gå ud fra, lidt vigtigt understreget, man må ikke gå ud fra, at det, der virker på en landing page, også virker på den næste. Det er en fin antagelse at have, men det er ikke sikkert, at det lykkes. Så, og så igen, hvis der er nogen af jer, der er nye til det at teste,
så lad være med at gå ud fra, at alle jeres tests de virker. Det var sådan min indgangsvinkel i starten, og det fejlede rimelig hårdt. Så virkelig sådan at have en formodning om, at det er, hvad det er, og hvis testen fejler, så lærer vi også noget af det. Det er meget sjovt. Og så til sidst, vær kritisk over for sådan hvert element i tilføjelse til den her landing page. Tilføjer den noget værdi? Spørg selv om det. Gør den virkelig det? Og hvis ikke, så skal den altså bare ud. Fordi så kan man enten bare holde det kortere og simplere, eller man kan tilføje noget andet, der giver værdi. Og det ville da være rart. Og det var det. Vi tager en pause nu på et lille kvarter, og så jeg foreslår, at vi er her igen. Vi går i dag i gang med det tredje og det sidste indlæg bag, så jeg vil give ordet til min kollega Søren. Tak for det. Kan I høre mig dernede? Altid også. Kan vi slukke lyset også måske? Jeg ved ikke. Er det svært at se skærmen? Hjælp det? Det gør det måske ikke. Det er i hvert fald mig, der er der. Jeg hedder Søren, og jeg er det, vi kalder Analytics Product Expert her hos Siteimprove, og det betyder, at jeg beskæftiger mig rigtig meget med vores Analytics-produkt, og både anvendelsen af det, men også hvad det er, hvordan vi skal udvikle det osv. Og det har lidt for at fortælle om i dag, hvordan man netop kan bruge data i forbindelse med landing pages, i forbindelse med kampagner osv., til at forstå mere om brugerne, forstå mere, hvad der fungerer på ens eget site og ens egen landing pages, og så forhåbentlig også anvende den data til at, og den viden og indsigt til at skabe flere konverteringer i den sidste ende. Yes, sådan virker. Jeg har sådan et citat, som jeg altid tager med, når jeg laver nogle præsentationer. Det er sådan lidt forklarer min egen eksistensberettigelse. Det er på engelsk, og jeg tæller mig lige at læse det højt. Measurement is the first step that leads to control and eventually to improvement. If you can't measure something, you can't understand it. If you can't understand it, you can't control it. If you can't control it, you can't improve it. Så grunden til, at vi i hovedet er interesseret i at bruge et analyseværktøj og måle noget, det er i bund og grund, fordi vi har noget, vi i sidste ende gerne vil forbedre. Og det første skridt på vejen til at forbedre noget, det er faktisk at måle det, så vi får en mulighed for at forstå det. Og så sidder jeg altid og tænker, det er fint med et lækkert citat. Dem kan vi finde masser af på nettet. Hvordan kommer vi så egentlig også i gang med det her, når vi nu skal ud og lave landing pages om et par uger, eller sætte en kampagne op? Og det har I jo sådan set fuldstændig ret i. Det vigtige er, hvordan er det, I kommer i gang med det her. Og der er jo sjældent noget bedre end et konkret eksempel. Og vi er jo i den heldige omstændighed, at vi faktisk selv har haft en landing page. Vi har selv lige kørt en kampagne for det event, vi sidder til her i dag. Så vi har faktisk taget udgangspunkt i lige netop den landing page, som I alle sammen sikkert har været inde på i løbet af, ja, hvad er det, en måneds tid siden, vi begyndte på det. Og vi har, tænker man, så prøver vi lidt at køre igennem, ligesom I sikkert gør. Hvordan er det så, brugerne interagerer med den her landing page, som I har dem på? Hvordan påvirker den opbygning, vi har valgt af vores landing page? Hvordan påvirker den konverteringsretterne og den adfærd, vi ser? Hvad er det for nogle kanaler, der konverterer, når vi får brugerne ind? Og lidt også i forlængelse af det her med den mobilrejse og sådan den moderne adfærd. Hvad er det så også for nogle enheder, som folk bruger til at tilgå vores landing page? Så tager vi højde for det. Så det er egentlig den case, vi skal bruge her de næste lille stykke tid på at gennemgå sammen. Det første, vi egentlig gjorde, det var at sige, yes, lad os lave en A/B-test. Det er altså godt, det fungerer, og så har vi noget konkret data, vi kan vise. Nu snakker vi meget omkring det her med, nu havde vi helikopterperspektivet, vi havde den kreative vinkel også, og det, der netop er med data, og data kan fortælle, det er jo netop det her med, at det i hvert fald i min optik, er det ikke hæmmende for kreativiteten. Tværtimod, så kan man sige, så supporterer det egentlig kreativiteten, fordi det altid giver mulighed for at komme med nogle nye inputs, og man kan få en ordentlig evaluering af det. Så hvor man tidligere måske havde dårligere forudsætninger for at evaluere det ene op mod det andet, der gik man måske med det sikre, men nu hvor man faktisk kan måle, så er der også et incitament for at prøve nogle nye sjove ting af. Det var vores udgangspunkt. Vi havde en original, den så sådan her ud, og
jeg lige scroller lidt ned. En stor titel i toppen, noget information omkring tid og sted, et billede, programmet, og så havde vi faktisk hernede også tilmeldingsblanketten. Når man ligesom har læst igennem, så kunne man så tilmelde sig eventet. Nu er det sådan, når man laver AB-test eller multivariabel test, at man skal som regel prøve at holde til at begrænse nogle få ting ad gangen, for ellers er det svært at sige, hvad er det så den ene eller den anden ting, som gør forskellen, og det kan I sikkert ikke genkende til mange af jer. Så vi lavede en variant, og den eneste forskel, mere eller mindre, var sådan set, at vi rykkede vores tilmeldingsform helt op i toppen, hvilket så samtidig medførte, at billedet også blev lidt mindre dominerende, og så havde vi programmet nedad. Så man kan sige, umiddelbart ikke den helt store forskel, men alligevel et element, vi prøvede at rykke rundt på. Så havde vi ligesom de her to landing pages. Så gik vi... der er forskellige værktøjer, man kan bruge til at sende trafik det ene eller andet sted. Google har en Optimizer, der er også Optimizely, som også er et ganske udmærket værktøj. Der er masser, og det er ikke mere vanskeligt end at implementere et script for et analytics-værktøj. Så det lagde vi op, og så sagde vi, yes, lad os prøve at fordele 50-50 som udgangspunkt. Igen, der er altså nogle tekniske ting i forhold til sådan et script, der gør, at man sjældent vil ende med at have 50-50 i forhold til trafik, fordi at nogle gange så kan det være, at det her script, der skal lave AB-testen, måske er langt om at load, eller bliver blokeret i brugerenden, og så sender man så bare folk videre til originalen. Så originalen vil næsten altid have flere visninger end varianten. Men det er sådan set, så længe der er en stor nok pulje, kan man sige, på begge sider, så kan man få et validt resultat. Var der forskel, tror I? Hvor mange tror, der var forskel? Okay, en del. Og det var der sådan set også. Og det var egentlig meget sjovt, fordi vi havde lidt frem og tilbage nogle møder her i starten, og så tænkte vi, at det er næsten også for lidt, og det giver sikkert ikke noget. Og så kunne jeg lave en fin pointe omkring det her med, at det er også fint at teste noget, hvor man ikke får et resultat osv. Men det viste faktisk, at på originalen, der havde vi en kommenteringsrate lige omkring de her 18,37, eller præcis 18,37, og på den anden, der havde vi en kommenteringsrate på godt 22%. Lidt ligesom vi også så tidligere med de her baseline, og hvad er så sandsynligheden for, at den er bedst, der så vi så, at der faktisk var 74% sandsynlighed for, at vores variant kommenterede bedre end den originale. Og det er jo interessant, kan man sige. Så den var bedst i test. Og den gik godt. fedt nok. Så det næste interessante spørgsmål selv, det er jo så, den her er bedst. Kan vi måske få et par om, hvorfor den er bedst? Og der gik vi så ind i vores eget værktøj. Vi har det, vi kalder behavior maps. Det her, det er en scroll map. Jeg ved ikke, om den er lidt svær at se på grund af lyset. Men jeg skal nok ligesom forklare pointen med den. Fordi jeg gik ind og kiggede på det, og tænkte, okay, det første, der ligesom springer i øjnene, det er, at det røde, det er ligesom der, hvor der er mange, der ser, og det blå og grønne, det er der, hvor der er færre, der ser. Og der er det tydeligt at se her, at billedet faktisk i begge varianter fungerer lidt som sådan et, hvis ikke en stopklods, så i hvert fald noget, hvor folk sjældent ligesom dvæler ved billedet. Og det er jo så sådan en feedback, man kan give tilbage til de kreative, så kan man sige, skal vi prøve med noget tekst på billedet? Skal der være et eller andet ind over der? Er der noget budskab? Skal billedet være mindre? Skal det være i siden? Når vi ved, at der er meget få, der stopper ved billedet, så har vi også en bedre forudsætning for måske at arbejde med det element fremadrettet. Som Christoffer var inde på med de her mange moduler. Det her det er så i hvert fald i det her tilfælde et modul, vi har en mulighed for, hvor vi har noget data, som faktisk giver os noget information, vi kan arbejde med. Det næste, der sprang i øjnene, det var det her med selve tilmeldingsformen. Over til venstre, der ligger den jo nederst, og på varianten, der lå den jo helt i toppen, faktisk lige bag ved cookie-banneren, når man har klikket sig igennem det. Og der er det jo tydeligt at se, i originalen, der er der faktisk rigtig mange, der ikke kommer hele vejen ned til den her call to action. Og igen, som Christoffer var inde på, den her call to action, få den op markant og få folk til ligesom at forstå, hvad er det
nu kan jeg tilmelde mig her, eller jeg kan gøre det her. Og det er i hvert fald helt sikkert, at en bruger, der ikke har tilmeldingsblanketten in-screen, det er heller ikke en bruger, der tilmelder sig. Det giver ligesom sig selv. Og igen, som Christoffer også var inde på, det er også vigtigt at sige, at det her er jo i et specifikt tilfælde, det er i den kontekst, vi måler i. Det er i øvrigt også målt på desktop, og så videre, og så videre. Så der er en masse, hvad kan man sige, forholdsregler, man skal huske at gøre sig, når man kigger på de her data. Og det er også derfor, at det næste, vi ligesom gjorde i forhold til den opsætning, det var selvfølgelig at prøve at håndtere de her kampagnedata, fordi det er også noget, vi kan benytte til ligesom at danne den kontekst, og at få lidt ekstra information omkring de enkelte brugere. De fleste af jer har sikkert arbejdet med UTM-links. Jeg løber bare lige hurtigt igennem nogle best practices. Det her, det kunne være et foredrag i sig selv omkring kampagnedata osv. Men den her kontinuerlige navngivning, det er meget, meget, meget vigtigt. Fordi at UTM-parametre osv. er case-sensitive, så det vil sige, hvis du bruger et stort bogstav den ene dag, eller du kommer til at sætte et punktum bagved, eller laver et mellemrum, eller laver en bindestreg, eller så videre, så videre, så kommer det den data i forskellige bokse. Og hvis vi gerne vil have den kontekst omkring, at de her brugere, de interagerer med vores landing page i den her kontekst, så bliver vi også nødt til at være kontinuerlige i den måde, vi indsamler den data på. Derfor er det altid en god idé at undgå de her specielle tegn og det ene og det andet, så man ikke er ude i, at man giver browseren noget, hvor den så selv omskriver det til nogle andre karakterer. Og det foregår faktisk, vil jeg sige, overraskende tit stadigvæk, at man bruger et mellemrum, eller man gør et eller andet, som bliver omskrevet. Og det kan bare give fejl i sidste ende. Så derfor altid automatisere. Det er næsten med garanti, at jo oftere man manuelt indtaster de her forskellige data, jo flere fejl vil man se. Og det var selvfølgelig et oplæg til at sådan helt skamligt reklamere for vores nye kampagneværktøj. Men det var for lige at give et eksempel på det, vi så gør i sådan en situation. Det er, at vi går ind, klikker på den landingsside, vi har, i det her tilfælde, landingssiden på den her, og benytter sig ind i, hvad kan man sige, nogle prædefinerede grupper, som vi tit arbejder med, for at sikre os, at det her, de er stadig ens hver eneste gang, og de fungerer ens hver eneste gang. Nu var det her så i et samarbejde med Adapt, så det gør så også, at vi ligesom er inde og tilføje nogle manuelt af de her ting, som de her kanaler, som Adapt havde, ud over det, vi måske selv arbejder med til daglig. Men den her måde at gøre det på, det her med at benytte, der er også mange, der benytter et eller andet form for Excel-ark, kan I sikkert også genkende til mange af jer, hvor man taster det ene ind eller det andet ind, og så prøver den at lave det der. Men her der har man i hvert fald ligesom en database, man genererer sin UTM-links, og så ligger de egentlig klar i systemet til at blive sendt ud til dem, der skal bruge det. Nu hørte vi en masse tidligere omkring det her med mobil, og al trafikken går over på mobil, og så sidder jeg og tænker, fedt nok, jeg har lige vist nogle desktop screenshots af det ene og det andet, og er det så overhovedet noget værd? Og det er jo så blandt andet en af de ting, når man siger, når vi har tracket vores kampagnedata ordentligt, så har vi også muligheden for at kigge specifikt på den her kampagnedata. Nu kan man sige, det her er lidt et andet tilfælde, end hvis det er sådan en B2C-kontekst, eller noget, hvor man sælger noget måske på sitet. Det her, det er en B2B-kontekst. Mange af jer, kan man sige, i en professionel sammenhæng, sidder foran en desktop. Og det er så også det, vi kan se ud fra det her, er, at to tredjedele stort set har tilgået den her landingsside fra desktop. Så igen, der får vi konteksten med, og derfor kan jeg også med god samvittighed stå og vise behavior map fra desktop, og ikke fra mobil og så videre. Selvom Claus fortalte mig, at mobil er det nye. Og det er det jo også i rigtig, rigtig mange andre sammenhæng. Så igen, sammenhængen er lukkerne. En anden sammenhæng, det er jo det her med, hvilke kanaler, der kommer ind. Ikke? Så når jeg har en kampagne, der kører, så har jeg nogle kanaler. Jeg ved, vores e-mail-udsendelser fungerer rigtig godt. Det er en brugerskare, som vi er vant til at arbejde sammen med, og som kender os, og som har sagt ja tak til at få informationer fra os. Fint. Så har vi noget på LinkedIn. Det er også rigtig fint. De har måske også ligesom trykket følge den her virksomhed, eller de er i en professionel kontekst, hvor et morgenseminar omkring landingssider giver god mening. Så det er også godt. Så har vi været ude og prøve lidt med noget betalt, Facebook-annoncering osv., og der kan vi se, at der har i hvert fald været en rigtig lav kommenteringsret, og også
begrænset time on site i forhold til mange af de andre kilder. Så alt andet lige er det en dårlig trafik. Det her det er jo vigtigt i forhold til landingssiden, fordi at hvis jeg næste gang, jeg laver en landingsside, bruger dobbelt så mange penge på Facebook, så vil min konverteringsrate jo sandsynligvis falde på min landingsside, fordi at den trafik, jeg har fået ind, er en anden. Så en ting er det her med, at det er vigtigt om, hvilket device det er på, og det er hvilket budskab, om det er B2C, B2B, men det er også ekstremt vigtigt, hvad det er for noget trafik, der kommer ind, fordi det er jo også medvirkende til at hvad kan man sige, definere succesen på den landingsside, man har. Hvis man får nogle gode brugere ind, som har en forventning om og får lige præcis det, de gerne vil have ind på den landingsside, så kommenterer de. Men hvis vi har været ude bare at købe billige kliks og spammet hele internettet, får vi rigtig, rigtig meget trafik ind, men det er rigtig, rigtig dårlig trafik, og så kan du have verdens bedste landingspage. Det gør ikke nogen forskel, fordi at brugeren troede, de fik noget helt andet. Så den her kontekst er vigtig at få med også, når man sådan kontinuerligt ligesom kigger på de her forskellige landingpages og kommenteringsretter. Og man kan jo sågar også, kan man sige, bruge det her til at filtrere og så kigge specifikt på, hvis man har en foretrukken kanal, så hvis man gerne vil optimere de her specifikke brugere, der kommer ind fra for eksempel sociale medier, så lad os lave et filter med sociale medier, og så kun måle egentlig, faktisk lige præcis den øvelse, jeg har lavet nu, lad os lave den kun for sociale medier. Så kan det også være, at vi finder ud af, okay, men sociale medier agerer anderledes på en landingsside, end for eksempel folk, der kommer ind fra en e-mail, så kan det være, at de skal have to forskellige landingssider fremadrettet. Giver det mening? Det fører lidt til, hvad kan man sige, nogle betragtninger. Nu har vi haft det her lille, lidt forsimplet eksempel fra vores egen event her, vores egen kampagne. Men nogle af de ting, som man nogle gange glemmer i hvert fald i beslutningsprocessen, det er det her med, okay, hvad er det så, vi egentlig får ud af det? Og der kan det nogle gange være meget godt bare lige at lave nogle sådan helt simple ROI-betragtninger. Så i et specifikt tilfælde, lad os sige, man er en virksomhed, man omsætter for 200 millioner kroner årligt, man har en forretning online osv. Hvis det er vores konverteringsrate fra den ene til den anden med 4%, hvis man bare kan stige med det halve som en e-commerce virksomhed, hvis man kan stige med en fjerdedel som en e-commerce virksomhed på alle de her mange indkøb, eller alle de her mange brugere, man får ind på sit site, så er det imod væk en ret stor pose penge, der kommer oven i hatten, uden at man egentlig skal ud og betale for flere, lægge flere mediekroner, uden at man skal til at lave nye produkter eller markedsføre sig ud over det. Det er simpelthen bare på landingssiden. Ikke? I vores eget tilfælde 4% stigning. Nu er vi en virksomhed, der arbejder meget med det her med at få leads ind, så vi vil selvfølgelig gerne have nogen, der kommer ind til et seminar. Vi vil også gerne have nogen, der tilmelder sig et webinar eller tilmelder sig en demo. Der er noget af det materiale, vi har online. Og nu, jeg ved faktisk ikke, hvor mange leads vi årligt genererer, men lad os sige, at det var 10.000, så er det faktisk 400 ekstra, man får ind, bare ved at flytte den der lille formular, i hvert fald hvis det viser sig, at det også er tilfældet fremadrettet, så kan man sige, så er det 400 ekstra leads, vi får på at flytte et element længere op på siden. Det er må væk 400 billige leads, sammenlignet med, hvis man skulle ud og købe dem i betalt medier eller på anden måde. Ligeledes, bare lige for at give et eksempel også for de organisationer, der måske ikke har noget salg, eller har noget decideret, hvad kan man sige, nogle hårde konverteringer på deres site. Mange offentlige institutioner for eksempel, så kan det være, at man har et supportcenter eller et kundecenter, hvor folk ringer ind. Man har regnet ud, det er rigtig dyrt, når folk ringer. Vi skal have nogle bemandede folk osv. osv. Så vi vil gerne have, at folk bruger den her selvhjælpsløsning, som vi har på vores site. Igen, så man kan... Hvis en landingsside og den måde, folk kommer ind på den her side, gør, at der bare er 3% ekstra af de brugere, der søger hjælp på et specifikt emne. Så hvis man har 50.000 supportopkald om året, så er det faktisk 500 opkald, man kan skære fra og bruge de ressourcer på noget andet. Så det er mere bare lige for at give et indtryk af, det kan virke sådan lidt om sådan, står det ene og det andet, men effekten af den er ikke til at tage fejl af. Så lige for at binde det lidt sammen i forhold til nogle af de ting, som vi hørte fra både Claus og Christoffer. Husk nu, hvem dit publikum er. Vi er ude i det her med den her brugerrejse osv. Hvis du har mange mobilbrugere, hvis du har en købsfase, som er meget, meget, meget lang, lad os sige, du sælger biler, eller du sælger realkreditlån,
ejendomsmægler og så videre. Det er sjældent noget, hvor folk klikker sig ind på en landingsside og så køber i på den samme session, ikke? Så i alle de her tilfælde, og man kan sige, både Claus og Stoffer er også inde på det, så er det ekstremt vigtigt det her med at benytte det, vi kalder en proxy-kommentering, det vil sige noget, som viser os, de er på vej det næste skridt. Det gør det immer væk noget nemmere at lave de her beregninger, og man har, de fleste af jer igen, kan man sige, har, hvis man tager det her support-opkald for eksempel, så har man lavet nogle analyser, der viser, at vi tjener penge på det her. Det er jo heller ikke et nødvendigvis en præcis videnskab. Det er et estimat, man har ud fra nogle analyser, man har lavet. På samme måde kan man sige, at her, hvis vi anvender netop det her med kaldet, hvis vi kan sige, folk, der sælger på, de ringer igen. Det er jo heller ikke sikkert. Det kan jo sagtens være nogen, der bruger den her sælgehjælpskanal, eller sender bruger en chatbot, eller et eller andet, de stadigvæk ender med at ringe. Men alt andet lige, kan man sige, jo flere, der gør det her, jo flere, der benytter sig af de her proxy-kommenteringer, jo bedre går det så ned igennem trakten for hvert step. Så derfor er de her proxy-kommenteringer rigtig, rigtig vigtige, især i de her to ovenstående tilfælde, men sikkert i en masse andre tilfælde også. Så vær sikker på det her med, hvad er det, vi optimerer imod. Fordi hvis man udelukkende betror sig på det her med den sidste ende kommentering, som Claus også var rigtig, rigtig meget inde på, så får man nogle forkerte resultater, og så træffer man nogle forkerte beslutninger. Så det er igen det her med at benytte data i den korrekte kontekst. Nu var vores eksempel det her med kampagnetrafik, men som det også blev nævnt, en landingsside kan sådan set være organisk trafik. Det kan sagtens være alt muligt, der kommer ind. Jeg plejer altid at bruge eksempel med det her med, hvis jeg er søger på åbningstider på Københavns Rådhus, så er landingssiden jo sjældent for mig i forsiden, så vil jeg i Google sikkert få præsenteret det link som det første, hvor jeg deep-linker direkte ned til åbningstiderne. Faktisk vil jeg sikkert allerede kunne se det ud i søgeresultaterne på Google, men et andet eksempel, hvor man søger på noget meget, meget specifikt, så kommer man også typisk ind på en underside. Og alle de undersider er jo landingssider. Der kan man sige, mit bedste råd er egentlig så ligesom at prøve at lave en eller anden form for prioriteret rækkefølge af de her landingssider. Det er at benytte sig af analyseværktøj, og så man gå ind og kigge på, hvad er det for nogle sider, som folk møder først på mit site. Og det er klart, at forsiden vil have en stor andel, men vi ser også, at forsiden er som generelt trend er nedadgående i forhold til det her med at være siden, hvor folk kommer ind på en site. Netop på grund af de her mange, eller hvad kan man sige, dygtigheden af den moderne søgemaskine, Google især. Så selvom man ikke nødvendigvis afvikler kampagner osv., så er der stadigvæk rigtig, rigtig meget, man kan gøre i forhold til at lave de her A/B-tests, i forhold til at bruge behavior maps osv. til at se de sider, hvor folk kommer ind, hvordan interagerer de på den, og kan vi optimere det bare med nogle få procent, så har vi allerede en rigtig, rigtig god business case der. Og det var sådan set det for mig. Vi er nået til det sidste punkt i dag, som er afrunding, og så spørgsmål fra jer, så jeg tænker, kan jeg lukke Christoffer og Claus her? Kunne det være, der var spørgsmål til jer? Eller til så? Er der nogen, der brænder ind med nogle spørgsmål? Forhold til den sidste herre, var det Christian? Søren? Jeg kan godt lade bruge redde op, tror jeg. Okay. Jeg arbejder på at lave en app, som brugerne skal kunne tilgå. Der er åbenbart et behov for, at de selv kan blive hjulpet, ligesom selvhjælp på kommunen. Ja. Kan jeres software tjekke ind i, at vi har et låssystem med login osv.? Låssystem er ikke noget problem, men hvis det er en mobil app, så bliver det en lille smule problem, fordi det er kodet på en helt anden måde end en traditionel website. Okay. Men en desktop, altså en webapplikation, vil ikke være problemet. Okay. Det kører sådan for at køre det. Det der er med mange applikationer, at de ofte er de ret specifikke fra case to case. Så det vil nok kræve, at vi lige sådan fik lov at få en test på det osv. Men vi gør det allerede nu på mange, for eksempel både internet og single page applications osv. Så vi har erfaring med at gøre det her. Andre spørgsmål? Der var lige
Jeg vil høre... ja, godt. Du kan godt bruge det, okay. Jeg vil høre, Claus, det her AMP, Google, som loader... skal jeg forstå det sådan, at den loader faktisk samtlige sider i din søgehistorik, eller hvordan? Ja, dem der har fået det implementeret, de får lidt lov at skyde allerede ude i Google, så loader den de sites ude i søgeindekset. De andre sites, der ikke har implementeret AMP, der sker der ikke noget. Så hvis du har lavet det, og kun klikker for dig ude i søgeresultaterne, så er dit site allerede loadet. Og så har den også ligesom, det er sådan en skrabet overlay, så den tager f.eks. billedelementer og ting, der fylder meget, så skyder den det lidt ud. Så det er sådan en super hurtig lukkende site. Så dem, der har den nu, har en ret stor fordel, synes jeg. Men hvis der så ligger, lad os sige, 10 sites, der har det implementeret, vil det ikke gøre noget med batteriet på telefonen og også den data, der skal... Ja, det skal jeg ikke kunne klare på, men det kan godt være. Men der er ikke så mange, der har det endnu. Altså, USA er langt fremme, men i Norden er det fuldtallet af sites, der har det her. Altså, det skal siges, det påvirker også direkte din rankingplan. Mm. Så de belønner folk, der laver den her løsning på mobilsøgning. Og hvis Google først har besluttet sig for noget, så kan man godt regne med, så bliver det nok sådan. Ja. Det er lidt et follow-up til det samme, fordi det eksempel, du brugte, det var en reklame. Altså det var en Google-app, så det var en betalt søgning. Ja. Men hvis det skal påvirke din ranking, så du kommer højere op i SEO-resultaterne. Det virker også, det er begge dele. Ja. Så det vil sige, det er en landing page, og den lige meget, du sender ud til en e-mail, eller du bruger AdWords, eller hvad end. Så loader den bruger det lige meget hvad. Så den ligger også i, den kommer også til at ligge i organiske resultater. Så det her set er sådan en lille linje, hvor der bare står et eller andet mobiloptimeret, eller AMP, eller et eller andet på den. Så den virker også tankeknæk. Har I noget data på, hvordan det påvirker søgeassistent, hvis man har AMP? Altså om man får bedre priser, eller man får en bedre performance i forhold til, man får flere førsteplaceringer. Så jeg har ikke så meget sådan benhård data på det, men man kan sige, en del af den her AdWords-algoritme, den er jo den netop lavet oplevelsen med landing page. Og der er hastighed i hvert fald noget, vi kan se, så får vi dårlige oplevelser, hvis du har høj hastighed. Så jeg er ret sikker på, at den giver en ret god brug det der, og det bliver spændende at se over de næste års tid, hvad der kommer frem med super på det. Man kan jo sige, at Facebook gjorde det samme med de her instant articles og så videre, hvor de prøver for deres alle de her nyhedsmedier og så videre til faktisk at prøve at integrere det lidt mere ind i deres univers, og der sker der netop det samme. Der er det der lille lyn, man kan se, og så når man klikker på det, så loader det, eller det er allerede loadet i baggrunden, som det instant load, ikke? Ja, så det er helt sikkert en tendens, der går ud over os bare Google. Jeg har et spørgsmål til Claus også. Du sagde, at Sportsmaster havde en eller anden program, som kunne vise billeder i lavere kvalitet og gøre det hurtigere. Er det noget, der er specielt udviklet til dem, eller I har lavet, eller noget, man kan købe? Jeg ved ikke, om man kan købe noget specifikt til det. Det kan godt være, at altså, det til dem er lavet specifikt til at løse deres problem. Men man kan godt forestille sig, at der ligger noget, måske til nogle Magento-platforme eller nogle af de store platforme, hvor man kan mere købe et plugin, der måske kan lave det. Men det er et udviklingsprojekt, der laver det, det er helt sikkert. Okay. Men starter ikke om Progressive Images? Du snakker lige, hvis der loader hurtigt og de her ting. Ja, der loader i lavere kvalitet, så det ligner billeder. Det er alle på, men det er det udvikling, så det er en udviklingsopgave. Ja, okay. Flere spørgsmål? Nej? Jamen, så vil jeg egentlig sige tusind tak for det flotte fremmøde, og håber at se jer igen. Inden I lige løber, har I også mulighed for at måske lige at tage et billede af de her kontaktinfo, eller så står Tina og Christian herude i siden. Og Claus er her selvfølgelig også her lige bag mig, hvis I vil lave en aftale med dem, fordi I har lyst til at høre mere. Og den aller sidste ting, jeg vil bede om, det er lige den der QR-kode, inden I løber, så I er med i kampen om de tre gavekort. Tak for i dag.